her tun, nu har jeg skåret et stykke af midterstykke, det vil sige, det er ren filet det her. Hvis vi så forestiller os, at vi skal skære nogle lameller, som er cirka 3x3 cm. De 7 lameller, de skal så grilles på den her skæreflade hele vejen rundt på en meget, meget varm grillpande. Når vi så har grillet tunen hele vejen rundt, så ser den sådan her ud. Det her stykke tun, det bliver så flækket ned igennem her. Så I forestiller jer, at man har på skærefladen til at anrette de her små ting, der skal til. Det er ikke fordi, det skal være på din måde. Vi er nok til at komme i gang med andet. Sådan. Yes, kyllingesteks. Kyllingefiléer, som bliver flækket på langs, bliver sat på grillspyd. Og så skal de marineres lidt. Marinere med salt og peber og olivenolie. Og så efter de er stegt, så kan vi give dem masser af revet citronskal henover. Også gerne lidt meget, meget finhakket skalottenløg til at drøse på, for eksempel. Og så kan man pynte med hakket krydderurter, man kan komme det på, man synes. Trinciato. Forestil dig, at vi skærer 3 bøffer ud af det hele det her stykke. Stege den. I må godt bruge grillpanden også her, hvis I har lyst. Efter den er brunet rigtig godt af og krydret med salt og peber, så sætter vi den i ovnen og stege med grilltermometeret i. Så jo lavere varme, jo bedre, men det kræver, at man lige får sejt og bedre først. Så sætter stegetermometeret i, og så stopper vi den ved ca. 45 grader, sådan som en roastbeef. Manchego, den spanske forost, den er meget fast. Den er sådan en 12 måneders, og man kan få en 24 måneders, som er meget tør. Det vi plejer at gøre, det er, at vi skærer den ud i nogle firkanter, og så marinerer vi den i olivenolie med masser af krydderier, og så laver vi de her rugbrødschips, hvor vi tager et stykke rugbrød, som ikke må være alt for friskbagt, skærer det på pålægsmaskinen derovre, så tynde skiver som overhovedet muligt, lægger dem op på bagepapir, stænker med lidt olie, og så bager dem i ovnen, så de bliver sprøde.